Vi præsenterer Skylanders Battlecast. Gør jer klar til et helt nyt Skylanders eventyr, der vender fuldstændig op og ned på kortspil. Med Skylanders Battlecast kan du vække dine battlecards til live på din tablet eller mobilenhed. Gå i kamp med dine foretrukne Skylanders. Samle kort for at bygge det ultimative Skylanders hold. Spil online eller mod dine venner. Kun du kan vække battlecards til live, bygge dit Skylanders hold og blive den ultimative battlecaster.